Sådan her ser kiosken ud. Den består af selve kiosken her med en 22-tommer touchskærm. Her indenunder her, der sidder en bunkprinter gemt til at lave kvitteringer på. Og så har vi ellers kortlæser til alle de gængse korttyper. Det tager sågar CD og DVD. Og der er tilslutning til USB-stik. Og vi har kabel til tilslutning fra Lightning, USB-C og micro SD eller micro USB til mobilerne. Så er der selve printeren, som kan printe op til 15x20 cm. Og ellers så står kiosken bare nu og kører noget pauseskærm her, når den ikke er i brug. Vi trykker for at gå i gang. Den her, den er sat op til at udbyde almindelig print med hvid kant og pasbilleder. Det kan man konfigurere, som man vil, med hvor mange forskellige produkttyper man nu vil have. Vi vælger almindelig print. Så skal vi vælge, hvor vi vil hente vores billeder fra. Det kan selvfølgelig være fra de forskellige hukommelseskort, vi sætter i. Det kan være Bluetooth-overførsel fra telefonerne, enten med kabel eller med 4G. Og så kan den logge på forskellige online tjenester, som Facebook, Google Fotos, Dropbox osv. og hente billeder direkte derindefra. Nu prøver vi at køre igennem med telefon. Her får jeg så valgmuligheden, om jeg vil gøre det med kabler, eller jeg vil gøre det direkte via nettet. Kabel er sjældent den bedste vej frem. Dels hvis kunden har mange billeder liggende på sin telefon, så tager det utrolig lang tid at load, fordi den skal loade det hele ind. Og så er der det med clouden, som vi ser iPhone benytter sig meget af, hvor billederne bliver backet op dertil, og så egentlig ikke ligger på telefonen. Når du tilslutter med kabel, så kan du kun se det, der ligger på telefonen. Derfor er den trådløse overførsel typisk langt den bedste, og også den nemmeste at have med at gøre i det hele taget. Så den prøver jeg at vælge nu. Sådan her, så kommer den lige med en påmindelse om, at det bliver overført via mobildata. Så tager jeg min telefon frem, og så scanner jeg QR-koden her, den kommer frem med. Bum, åbner den. Sådan her, og så er det sådan set min telefon, jeg laver selve udvælgelsen på nu, af de billeder, jeg godt kunne tænke mig. Jeg vælger et par stykker ud her og siger overfør til dem. Og så begynder den at følge over. Det, der rent praktisk sker, det er, at telefonen uploader dem til en server. Og den selv samme server downloader kiosken så billederne fra. Du ser her, nu er de overført fra telefonen, og de er downloadet af min kiosk. Så nu kan jeg gemme telefonen væk igen, og så kan jeg fortsætte her på kiosken. Sådan her, så har jeg mine billeder frem her. Lige nu der har jeg standard valgt, at jeg vil have en af hver af dem. Det kan jeg så ændre lidt på i antal, hvis jeg vil have nogle andre. Og hvis der er en, jeg har fået med, jeg ikke vil have alligevel, så kan jeg også pille den fra. Så skal vi vælge, hvad størrelse vi skal have. Der er den selvfølgelig begrænset af, hvad printeren kan. Den her kan køre op til 15x20 cm. Og man vil udbyde både til 15, 13, 18, 15, 20, de gængse billedstørrelser der. Og som her, hvor man vil have nogle kvadratiske 13, 13, 15, 15 med også. Jamen det sætter man op, som man vil. Sådan her, så er der de to billeder, jeg endte op med her, hvor jeg har valgt 2 af det ene og 1 af den anden. Jeg har sådan en gul ramme her, der viser, hvad for noget af billedet, der kommer med på mit print i forhold til sideforholdene på det. Og hernede i bunden, der har jeg mulighed for eksempel at redigere lidt på beskæringen, hvis jeg synes, den ikke er helt optimal. Og jeg kan også gøre nogle andre ting, som for eksempel at lave det sort-hvid. Lægge tekster på, og ellers så kan vi selvfølgelig passe det ind, hvis vi synes, at udsnittet skal være lidt anderledes. Så ser vi videre til det. Så har jeg mine færdige billeder her, som jeg gerne vil have dem. Det siger jeg bestil til. Her har jeg bedt den om, at jeg skal indtaste et fornavn. Jeg kunne også bede om at få telefonnummer og alt muligt andet på, hvis jeg vil det. Det bestemmer man selv. Sådan her. Så er min bestilling gennemført. Og så begynder den at printe dem ud til mig her med det samme. Der var mit første print. Nu er det en demolicens, jeg kører på her, så der kommer lige sådan en stor fed tekst over.
Men ellers så er mine billeder klar til brug nu. Og det sidste det følger her om få sekunder.